Så har det været første dag på sommerlejren 2023 i Esbjerg. Og de sidste 2 år har jeg efter hver dag skrevet mine tanker ned, og hvad har jeg selv fået ud af det, og hvad har jeg undervist i, osv. osv. Den proces har været sjov og god, fordi det har ligesom gjort, at jeg selv må tænke lidt over, hvad fik du med hjem ved at være på sådan en dag? Og hvad fik du givet videre? Og hvad gav du videre i forhold til, hvad du har planlagt, og hvad gjorde du så rent faktisk? Jo, der prøver jeg et nyt format. Det hedder video. Og det gør det, fordi det andet tager pænt lang tid. Det tager lang tid at reflektere. Og det tager også lang tid at reflektere på video, men jeg kan gøre det sådan lidt mere løst. Der kan komme nogle tanker hen ad vejen. Så det her, det er ikke meningen, at det skal være lange videoer. Det skal være sådan noget kort noget, hvor jeg bare lige fortæller, hvad oplevede jeg på sommerlejren? Og nu har jeg været her første dag i dag. Jeg kom i går aftes, så jeg var frisk og udviklet, da jeg mødte op og har haft bare en lille smule morgentræning selv. Der sker jo det, når man har været på en lejr i mange, mange år, og det har jeg efterhånden. Så møder man rigtig mange mennesker, som man kender. Så for jeg kom og parkerede min bil, og til jeg havde fået registreret mig og fortalt, at jeg er kommet, så havde jeg allerede brugt en time på at snakke med mennesker. Og der er jeg måske 100 meter fra bilen og ind til informationen. Og det er fordi, at man kender hinanden. Man får rigtig mange gode venner på sådan en lejr. Og heldigvis får man nye venner år efter år. Så det er noget af det, jeg synes er det aller fedeste. Hvad har vi så lært i dag? Jamen i dag har vi kun haft en fællestræning. Vi har en fællestræning klokken 3. Og det, der var godt ved den her fællestræning, det var, at man delte holdene op i to, hvor børnene, det vil sige i det her tilfælde alle under 13 år, gik ind i den ene sal og havde træning derinde. Og så var vi 4 undervisere, der blev inde sammen med de voksne og havde træning derinde. En af udfordringerne ved at være 4 undervisere på samme hold, det er, at man ikke har planlagt, hvad er det, vi skal lave. Så det... Du har meget, meget lidt forberedelsestid. Mester Allan, han tog opvarmningen, og det vil sige, at den næste, som var Anders, skal ligesom overveje, hvad skal jeg lave bagefter? Allerede der var det blevet aftalt. Allan får kroppen i gang, og Anders begynder at strække ud. Og imens det skete, så er vi jo faktisk 5 instruktører, så vendte Lars Arnum og jeg selv og Niklas over fra Sverige, om hvad skal vi lave? Så Arnum valgte at sparke. Jeg valgte at køre noget koordinering, og Niklas valgte at køre nogle forskellige kampøvelser. Og det er ret svært at give noget meningsfyldt på 10 minutter. Jeg foretrækker, når jeg underviser, ligesom at have tema med, og forsøge at lære noget nyt, eller et nyt perspektiv, eller et eller andet. Det kunne jeg ikke her, så jeg valgte at give en intro på koordinering, nogle af de ting, der kommer til at arbejde på nogle af de andre hold. Så det var en masse dybe stande og nogle slag i 10 minutter. Alt i alt, så synes jeg, stemningen var super fed. Jeg synes, lejren er heldig. Det er altid heldig med godt vejr. Hvis vi har godt vejr, så er det altid en bedre lejr. Det er Esbjerg, så de har gjort det her rigtig mange gange før. Så allerede nu kan man også godt mærke, at den struktur, som normalt er lidt kaotisk på en lejr, den er der ikke på samme måde. Der er mere styr på, hvad skal der ske, hvornår. Så lige nu er jeg kommet tilbage. Jeg skal slappe af. Nu skal jeg planlægge. Jeg har planlagt, hvad vi skal lave i morgen. I morgen tidlig kl. 9, der har jeg balancebrydning. Jeg har ikke en anelse om, hvor mange der kommer. Jeg har ikke en anelse om kompetenceniveauet. Så det bliver i morgen, at når jeg står derinde, jeg kan vurdere, hvad retning tager det her i. Jeg har nogle helt klare ting, vi skal igennem, men så kan det skifte retning derfra. Det har jeg ligesom fra 9 til 10.30. Og så igen om eftermiddagen, der har jeg det nye, jeg tror, hvid til orange bælte, voksne, hvor vi også arbejder koordinering, men vi begynder at kigge lidt mere på noget sparketeknik. Jeg er så heldig, at jeg den her gang har 2 gange hvidbæltholdet, eller begynderholdet,
og så har jeg to gange sort bælte holdet. Og det vil sige, at jeg kan begynde at lave en rød tråd hen over nogle træninger. Vi er faktisk kun fire trænere, som ligesom kører de traditionelle hold. Så i morgen har folk jo fuld energi. De er ikke trætte. De er lysten til at lære noget mere. Så jeg ser virkelig frem til at give den en skalle i morgen, og forventer også, at de kommer og giver den en skalle. Vi ses i morgen. Hej.